Og vi bliver i luften en lille smule, for hver uge letter tre fly fra Sverige med kurs mod Iraks hovedstad Bagdad. Ombord er irakere, der skal på ferie i deres hjemland. Hver uge flyver tre rutefly med feriegæster til Iraks hovedstad Bagdad. To gange om ugen letter flyene fra Stockholm, mens der er en enkelt afgang fra Malmø, det skriver Ekstrabladet. Oplysningerne overrasker generalsekretær i Dansk Flygtningehjælp Andreas Kam. Det er nyt for mig, at irakerne tager på ferie i Irak, og jeg ved ikke helt, hvordan det hænger sammen. Jeg har selvfølgelig lidt svært ved at forstå det, siger Andreas Kam. På det seneste har generalsekretæren ellers været fremme med kritik over for hjemsendelse af afviste irakiske asylansøgere. Ifølge Dansk Flygtningehjælp er det nemlig alt for farligt. I Brorsons Kirke, hvor flere afviste irakiske asylansøgere har søgt tilflugt i protest mod at skulle hjem, har man heller ikke hørt om ferierejserne til Bagdad, men det ændrer ikke på, at irakerne vil blive i Danmark. Du kan jo købe dig til sikkerhed. De her folk, der tager til Irak på ferie, har nok et job, og de har givetvis penge til at betale for sikkerheden, siger Tove Auda, der er frivillig pressetalskvinde for irakerne i kirken.